Ja, og noget, der var meget kendetegnende for Markuskirken, det var jo blandt andet de her søjler, men særligt de her 5 store kupler, den indeholdte. Og selve kuppelkunsten kommer faktisk fra den romerske arkitektur, som jo forløb fra ca. 240 Kristi fødsel til 200 efter Kristi fødsel, hvor arkitekturen blev udviklet af romerske arkitekter, og perioden er faktisk en af de mest betydningsfulde og indflydelsesrige i arkitekturhistorien. Denne udvikling var først og fremmest betinget af fremkomsten af den romerske beton, som muliggjorde byggerier af højhuse samt hvælv og kuppelkonstruktioner, der tidligere havde været teknisk vanskelige eller umulige at opføre, og sjældent ses i tidligere græsk arkitektur. I den forbindelse har vi så her valgt som vores ældste bygning, altså Pantheon, som blev opført 120 år efter Kristi fødsel. Og Pantheon var jo så navnet angiver et tempel for alle de græske eller romerske guder. Og siden 600-tallet så har det altså været brugt som en kirke. Og i forhold til ja, ligesom arkitekturen, så kan man altså også se, at det ligger så meget op ad den korintiske arkitektur, som jo er ligesom den joniske, bortset fra det her kapitalet. Øhm, men vi kan jo se hernede, at vi har vores Eutynteria, altså selve fundamentet af vores tempel her. Og så i forhold til vores søjler, så har vi jo en lille plint hernede, som ligesom er den her firkant, der holder søjlen. Og så lige ovenover har vi vores antemion, som er det her søjlehalsbånd, der så er delt i flere. Og så ellers så ser vi jo et glat søjleskaft. Og så har vi jo kapitellet heroppe, som jo er markant forskelligt fra søjleskaftet. Og det er ofte med sådan nogle kapiteller, øhm, ja, de indeholder ofte sådan nogle ornamentale elementer, og udføres ofte med motiver hentet fra plante- eller dyreverdenen. Og det kan vi også godt se, at det er noget af det, der er på spil her. Øhm, ja, så desuden så kan man jo se, at de 3 søjler, vi har her, de er faktisk anderledes fra de andre. Vi kan både se på farven af søjleskaftet, men også selve kapitalet er anderledes. Men lige over kapitalet, så har vi så vores arkitrav i 3 fasciae, hvor vi har frisen, der også står der skrift på. Herudover så har vi jo vores gejseren, som løber her, og vores sima, som er herude, og så også vores skrågejseren heroppe, og så tympaneren her i midten. Ja, og så kan man jo også lige nå at se, at den store kuppel, der er heromme bagved, nu har jeg godt nok bare lige valgt at fokusere på analysen af fronten af templet, men kuplen, det var jo det, der var meget typisk her i den romerske arkitektur, som også tidligere nævnt, fordi det førhen havde været meget vanskeligt at konstruere.